Ja, så er jeg ved Vikingbyen. Men de lukker klokken 17, det er om en time. Og jeg er om 45 minutter. Men i morgen, så tager jeg derind. Og på grund af 150 års jubilæet for staten Canada, så er der gratis adgang. Så det er så fedt. Alt er gratis. Alt er gratis på grund af jubilæet. Og her er der en vandkilde, som vikingerne nok har drukket ferskvand af. Og jeg tog et bad herfor, eller nej, jeg vaskede hænder heroppe. Det var så blødt det vand, så man tror, det er løv i sammenligning med St. John's. Men det er vikingernes bæk. Nå, men nu er det jo. Her er en bro, der går over her. Det er den der vikingernes bæk, jeg er på vej over, hvor de nu kommer. Nå, deres drikkevand. Og herovre, der ligger de rekonstruerede vikinghuse. Vores forfædre har været her for 1000 år siden. For 1000 år siden. For de to røven på Columbus, den nar.